Halløjse, gode grønner, og velkommen tilbage til Assassin's Creed Rogue. Jeg tror, der er en eller anden, der gemmer sig. Ah, nej, det er ikke ham. Der er en eller anden, der gemmer sig omkring, det kan jeg da høre. Nå. Ja. Nu skal vi lige... Hallo. Sådan der. Det gik da meget smertefrit. Oh, yeah. Au. Au. Sådan der. Yes. Ham må vi også lige ordne. Godt. Okay. Nå. Lad os se. Skal lige... Ah, okay. Nå, jamen, som vi sang om sidste gang, så var der også et videre spring fra det, vi sang om sidste gang af emner. Det var helt taget, hvad kan man sige, at i og med, at i gåsøjne, jeg har mere fritid i forhold til førhen, på grund af, der har ikke det samme pres med at skulle læse op og forberede mig til næste semester og alle de her ting, så har jeg jo den her, hvad kan man sige, lidt mere fritid. Man kan sige, jeg har nogle gange haft en lidt en gåsøjne en drøm om at lave lidt andet videoindhold her på kanalen end bare Let's Plays. Fordi jeg gerne vil prøve at lave sådan lyse videoer, eller hvad kan man sige, i hvert fald sådan der lidt mere et eller andet, der lidt mere redigeringsarbejde ind i. Men jeg har så ikke gjort det primært, eller jeg har gjort det nogle gange, det skal jeg lige indrømme. Det skal jeg lige sige, jeg har gjort det nogle gange. Og der er en helt derhen. Og det har jo blandt andet været en video omkring, hvad var det jeg kaldte den? Det var sådan noget med, jeg tror det var GTA, jeg lavede video med 5 minutters overtrædelse, så et eller andet den stil. Og det handlede helt taget bare om at blive pauset, og så forklarede jeg bare hvilken overtrædelse efter dansk lovgivning der var overtrådt. Og jeg synes faktisk det var et ret godt koncept, men jeg fandt ud af ved første video, og jeg havde håbet jeg kunne fortsætte, men jeg fandt ud af at det kræver ufattelig meget arbejde at komme ind i det. Man kan sige, selvfølgelig, selve redigeringen, det tager tid, men også det her med, at du skal jo, hvad kan man sige, forberede dig. Der er en del forberedelse. Først så skal man undersøge materialet, fordi det er jo ikke bare mine egne holdninger til nogle ting, men det er mere ud fra... Hvad er loven? selvfølgelig så har jeg jo haft den fordel, at jeg studeret. Eller, ja, jeg studeret jura. Så det gjorde jo selvfølgelig nogle ting væsentligt nemmere. Men stadigvæk så kræver det jo tid. Og kan jeg ikke finde den mere? Nå, det... og så har jeg også kommet lidt mere hen til det, jeg faktisk ønskede at prøve at lave. Med en video, hvor jeg fandt nogle gamle spil, og sådan prøvede at spille dem. Generelt lige kom lidt med min korte holdning om tingene. Det synes jeg faktisk også var virkelig, virkelig underholdende. Men jeg har bare altid gerne vil prøve at gøre det med lidt... Jeg kan sige hele vejen igennem et spil, og videoer, der faktisk var lang tid. Og jeg håber et eller andet sted på et tidspunkt at komme hen til det. Stadigvæk. Og den vil jo selvfølgelig
komme op på den her kanal, uanset hvad. Men ja, man kan sige, at jeg er ikke engang begyndt på at gøre det endnu. Jeg burde jo egentlig bare, hvad kan man sige, optage alt i et spil hele vejen igennem. Men jeg tror, for det første skal jeg nok lige skaffe en ekstra hard drive for det. Fordi det er ret mange optagelser i sidste ende. Så skal jeg nok også lige finde noget, jeg faktisk synes, der er... Altså et spil, jeg virkelig gerne gider spille igennem fra en ende til den anden, og så kigge på det. Og jeg tænker ikke lige så meget anmeldelsesvideo, fordi det havde jeg også på et tidspunkt et koncept med. Hvor at... Ja... jeg ved ikke engang, om man kalder det anmeldelse. I hvert fald så havde jeg på et tidspunkt været gjort det. Og man kan også sige, at Kevin Svane om fredag, som man ser, der kørte lang tid, den havde også lidt den form, og vi spillede frem, jeg synes, der var interessante, og så snakkede lidt om den. Og jeg synes ikke, det er et dårligt koncept. Jeg tror bare, det jeg kom frem til nu, efter jeg har gjort scenen så lang tid, det er lidt, at jeg kommer ind til det der, at jeg finder bare et spil for at finde det. Og ikke så meget, at jeg finder et spil, fordi jeg synes, hey, det her det er faktisk virkelig fedt, det vil jeg egentlig gerne vise frem. Det er også derfor, jeg egentlig har stoppet med det, fordi det... Jeg føler bare ikke, at jeg yder mit bedste længere. Og så har jeg bare den tanke, at hvis jeg ikke gør mit bedste, så er det jo ligesom spild af jeres tid også. Fordi at... Ja, så er der jo ikke nogen grund til det, hvis det bare er sådan noget, jeg skal gøre det. Og jeg vil sige, altså det kan man godt få den fornemmelse uanset hvad, men jeg vil sige, det er noget andet, for eksempel med det her Assassin's Creed Rogue. Altså, jeg synes, det er et fedt spil, og det synes jeg stadigvæk. Men jeg ved godt nogle gange, jeg skal lige nå at optage 3 videoer. Eller 4 videoer, eller hvad jeg nu skal lige optage. Så kan godt være, at jeg lige tænker, men lige snart jeg kommer i gang, så er det meget sjovt. Men det er stadigvæk noget andet end at skulle sige, hvad vil jeg prøve i dag? Okay, det her spil tror jeg ikke, jeg har vist frem på min kanal nu. Jamen, lad os bare gøre det. Og så er det ligesom, at jeg bare lige starter fra starten af spillet, og så er det bare lidt... Så ja, det er egentlig grunden til, at jeg har gået væk fra Kevin's Random Fredag. Det er ikke så meget, at... Hvad kan man sige? At jeg ikke kunne... Det er jo ikke så meget, at jeg ikke kunne... Lige konceptet, jeg tror bare... Au! Altså, det var bare kommet til det punkt, at det bare blev... Find noget for at finde noget, og ikke så meget. Find noget, fordi du synes, det er spændende. Hvad er det her, Berserker? Og der, så kan han lige hygge sig. Nå, vi skal op til flat der, vi skal... det må være ham. Jeg tror, han er der. Det var han, og så er der en eller anden, vi også... Okay, det... Der er nogen, der hygger sig. Sorry, det er her. Og den anden halv, det er han. Hold op her. Godt. Sådan der.
Åh, så er det... Åh, han er helt derhen. Kom her. Kom her. Okay, jeg undervurderer ham. Nå, hvad kom vi fra? Jeg fik lige snakket om, hvorfor jeg egentlig ikke laver Random om fredag mere. Ja, det var egentlig. Var det ikke det? Jo. Ja. Så ja, det er i hvert fald, hvad jeg ligesom har tænkt med kanalen her, at jeg ligesom prøver det. Jeg vil stadig gerne lave, hvad kan man sige, de her let's plays her. Også lige så meget, fordi jeg vil gerne have indhold på min kanal. Der var et tidspunkt, hvor det var... Hvad kan man sige, det var ikke ofte, jeg fik video op, og når jeg gjorde så... Hvis jeg prøvede at lave serie, så var det noget, der stoppede altid. Nu føler jeg mere, at jeg har mulighed for at gøre det, og mulighed for at... Sådan rigtig... Prøve ting af, igen. Mere fordi jeg har energi overskud til det. Sådan, så kan han hygge sig. Sådan der. Og så skulle han være et eller andet sted hernede. Han er måske immun for det? Hvor gik han hen? Nå, men så er det ned med os. Åh ja, hvordan kommer han det? Jeg giver op. Jeg ved ikke, hvordan han kom derhen. Piu. Sådan, så fik vi ordnet det. Ja. Jeg tror egentlig, det var faktisk afslutningen på hele det der med... ja, det vi snakkede om lige før. Yes. Og se, om det ikke er ingen anelse. Jo, det var. Det var så... Ej, vi skal lige først ordne det her, Kevin. Ej, der er ikke så meget mere. Og det betyder, det kunne muligvis være, at vi kan begynde på... på noget, hvad hedder det... noget hovedmission i næste video. Eller, ja, kom tilbage til det. Og jeg tænker stadigvæk, at de her... Hvad kan man sige, hvor jeg bare snakker og drøfter alle mulige emner. Det bliver mere, hvor vi ikke har sådan rigtig noget spændende på skærmen. Jeg tænker, at hovedmissionen, den kan godt lige gå an i stedet for. Men det er bare sådan, at hvis du undrer dig, hvorfor jeg ikke gør det i næste video, når vi kommer til... hvad hedder det? Det her med hovedmissionen, hvorfor jeg ikke snakker noget der. Så meget om et eller andet emne, jeg lige kommer i tanke om, så er det mere fordi, at så føler jeg ligesom, at det burde vente til noget andet. Ja. Så spørgsmålet, hvordan kommer vi derop? Prøv lige at kravle op her først. Okay. Jeg ved ikke
lige hvorfor han vil prøve at skyde mig. Det synes jeg ikke er så, så sødt igen. Sådan der. Okay, jeg tror vi har vejen nu. Men ja, det er egentlig sådan, jeg tænker, vi kommer faktisk til generelt at lave sådan en Let's Plays video. Det er, når vi har øjeblikke, hvor jeg ikke skal aktivt... Okay, det lyder forkert, men der er ikke så meget aktivitet, jeg skal gøre for at for eksempel at finde de her genstande. Det er jo sådan lidt mere på autopilot for mig. Er det den her vej, vi skal? Og man kan sige, det er også lidt derfor, jeg ikke rigtig laver den samme snak i for eksempel Total War Rome 2, hvis nogen også ser den serie, videoserie, jeg har. Så er det fordi, at der er lidt mere aktivitet fra min side af omkring, hvor det ledes, jeg skal handle, for at det ikke går fuldstændig galt, som det ikke altid lykkes. Det er en helt anden side af sagen. Hvorimod, som sagt her, der hvor der sker mest aktivitet, når vi er i kamp, og der bliver jeg så også lidt mere stille, og det er fordi, jeg skal begynde lige pludselig at koncentrere mig mere. Men som vi også snakket om, så er det næste spil, vi kommer til at spille efter det her, det kommer sandsynligt nok til at være Assassin's Creed Origins. Og sandsynligvis, det er faktisk, det er jo ligesom det, jeg lovede egentlig, så det er ikke noget sandsynligvis, det er det, vi kommer til at gøre. Det er også et fantastisk spil, hvor de laver lidt om på formularen, som jeg også snakkede om, at det synes jeg ikke nødvendigvis er negativt, det er jo bare en ny generation for spillet. Og ja, alt det der går vi ikke ind på, i hvert fald ikke lige nu, med det generelt interessant samtale. Hov, kan du ikke lige vente om, tak skal du have. Jeg bliver ved med at forkert. Why? Okay. Så jeg kan se... Ja. Jeg tror, jeg ved, hvad jeg skal, men jeg skal op her. Godt. Men man kan også sige det der, for at vende tilbage til det der Assassin's Creed Origins, at der er også masser i god sådan stille tid, fordi der er masser... Det er meget mere at rejse rundt og se verden og alt det. Så det er i hvert fald helt fantastisk. Så har vi fået gjort den, så mangler vi egentlig lige den her. Så rejser vi faktisk lige hurtigt herhen. Jeg tænker godt lige, vi kan nå. Jeg tror, hvis så snart vi er på 50% af spillet gennemført. Det er fordi, at alle de her aktiviteter, de fylder rigtig meget. Nu rammer jeg jo mikrofonen og det hele. Jeg håber ikke, det larmer for meget i hvert fald. Sådan der. Godt. Og så tror jeg, hvis vi lige hurtigt rejser hertil, så gør vi i hvert fald vores tur næste gang lidt kortere. Og det kan vi godt lide. Kan vi også lige se på opgraderinger næste gang. Yes, så vi klaret alt det her. Hold... Øj, vi er gode. Jamen altså, vi er så seje. Så har vi faktisk fået gjort alle mediumområderne, så er der bare hår. Så når vi kommer hertil, så tager vi igen, som sagt, mediumområderne og hårdt bagefter. Og
vi skal egentlig have gjort masser af mediumområder her. Det er bare to jern, og så det er hår. Yes. Nå, men jeg håber i hvert fald, du fandt videoen underholdende. Udover det, så håber du har en fantastisk dag. Og ja, det er egentlig alt, hvad jeg har at sige, så farvel.